Motorcykelrejse i Nepal. Kan I se det? Ja, Det kan I godt. Okay, godt. Så kører det. Jeg beklager ventetiden. Værsgo. Altså, nu har jeg lige vist nogle billeder, som jeg har taget på vores sidste rejser gennem Nepal. Jeg vil lige fortælle, at jeg har besøgt Nepal utrolig mange gange selv. Og det er et virkelig fantastisk land. Kan I se her en motorcykel med bjergene i baggrunden, og en, der sådan begejstret sætter armene op. ja, Super, så kører det. Yes, så her lidt stemningsbilleder fra turen. I kan se, her der kører vi på de der nye Royal Enfield Himalaya 410 kubik, og I kan se i baggrunden her snoede bjergveje, og det er jo en fornøjelse at køre på sådan en motorcykel på de der meget snoede veje. Her på billedet, der har I Mads Mathiasen. Han er nogen af 40 år, og han er jeres motorcykelguide i Nepal. Mads, han har boet og arbejdet med turisme i Nepal i 25 år, og han kender stort set hver en afkrog af landet. Han taler selvfølgelig dansk, engelsk, og så også nogle af de lokale sprog, blandt andet det, man kalder Nepali. Så Mads, han er jeres guide og rejsefører nede i Nepal, og han kommer og henter jer i lufthavnen, når I lander. Og han er også en, jeg har arbejdet sammen med i turisme i mange, mange år. Han er enormt dygtig og sød og sympatisk og rar at være sammen med, så det er ham, I skal på tur med. Og han ved selvfølgelig alt om Nepal, så han skal nok fortælle jer. Kan se billedet her, en hellig mand. Nepal er et meget eksotisk land med en masse kulturer, og religioner og meget farverigt, spændende og autentisk på alle mulige måder. Her lidt billeder fra vejene. Snoede bjergveje, noget med asfalt, som I kan se her. Det er jo altid sjovt her. Et hold, der var afsted for nogle år siden på Royal Enfield gennem det sydlige Himalaya. Vi har altid et crew med, som består af mekanikere, assistenter, lokale guider, chauffører osv. Så har vi selvfølgelig en følgebil med, der bærer al jeres bagage og udstyr og så videre. Og så har vi også nogle mekanikere med, som reparerer motorcyklerne og fikser dem undervejs, hvis der nu er noget, der skulle gå galt. Her er lidt stemningsbilleder fra Rishøsten i Nepal. Her er lidt folkeliv. Det er nogle stammefolk nede i det sydlige Nepal i junglen, tæt ved grænsen til Indien. Her et billede af nogle hellige mænd i Kathmandu, Nepals hovedstad. Dem vil man se overalt langs landevejene her. Nogle skolebørn, der går på vej til skole med deres skoletasker. Det er jo sådan, at når vi er på de der motorcykelrejser, så gør vi jo en masse stop undervejs og ser det lokale sådan folkeliv og landsbyer, markedspladser og virkelig sådan kommer tæt på alle de der spændende ting, der er undervejs. Det handler jo ikke bare om, at vi skal køre en masse kilometer og så ind på et hotel og smække benene op. Det kommer vi selvfølgelig til sidst på dagen, men hele humlen i det er jo, at vi skal opleve landet fra sadlen af en motorcykel. Og det, der er fantastisk ved at køre på motorcykel, det er jo, at man kan jo komme ud nogle steder, hvor de slet ikke er vant til at se turister, væk fra Alfarvej. Og befolkningen er meget gæstfri og imødekommende og nysgerrig på alle mulige måder, når man rejser rundt på en motorcykel i Nepal. Vi tager som sagt op til den by, der hedder Fablu i 2800 højdemeter. Hvis der er klart, så er der udsigt til Himalayas tinder med evig sne, og det er der så nogle billeder af her, hvor skyerne driver henover. Vi har 2 overnatninger, så vi kører nogle ture i lokalområdet og besøger nogle små buddhistiske landsbyer, besøger også nogle helligdomme, nogle klostre, som ligger meget sådan isoleret og gemt inde i bjergene. Og det er nogle små buddhistiske samfund deroppe. Det minder meget om at være i Tibet eller være i Bhutan. Her er der nogle billeder, jeg har taget for de der små landsbyer og templer omkring. Fablo, det her det er faktisk en stavl bøger. Sådan ser bøgerne ud i Tibet. Det er sådan en masse papir, der er stablet i en kasse. Der er ikke nogen ringbind og bogryg og sådan noget. Så det er simpelthen en stabel af bøger, der ligger her. Og her der bor vi i den der lille by, der hedder Fablo, hvor der også ligger en lufthavn med en meget dramatisk landingsbane, som vi kan se fra vejen af. Og så er der, når der er klart, så kan I altså se Himalayas evige sne. Og nogle gange, hvis der er klart, jamen så sagt tidlig morgen der, udsigt til Mount Everest. Det ligger også op i højderne, hvor der vokser rhododendron og alle mulige forskellige sådan alpine vækster. Så går turen ned til The Foothills, som man kalder det, de der 1500 højdemeter, I kan se. Her der er nogle udfordringer, hvor at vi kører gennem et flodleje, der holder nogle lastbiler, fordi de bliver vasket nede i flodlejet her. Men der kan I godt se, der skal man lige holde tungen lige i munden. Det er jo sådan, vi har nogle assistenter med. Hvis man kommer til sådan nogle strækninger her på en tur, og man synes, at det her, det synes man er lidt for vildt, det har man ikke lyst til at køre,
fordi man synes, at der er for mange løse sten, og man er bange for at vælte og slå sig, kan man altid stå af motorcyklen, og så kan en af vores guider, han kan så, eller mekaniker, kan så køre ens motorcykel, indtil man ligesom føler, at man er ovenpå igen. Og så kan I se kontrasten her. Det er et stykke landevej, som er bygget af japanerne, som en del af udviklingshjælpen til Nepal. Rigtig, rigtig flot og fantastisk stykke ingeniørkunst her, ikke? Så det er meget varieret veje. Nogle steder er vejen skyllet væk og eroderet og meget hullet. Andre steder så er det her samme kvalitet, nærmest som man vil se i Europa og Japan, ikke? Så det her skal vi også køre på. Det er jo en fantastisk oplevelse. Så alle mulige typer vejforhold, men som udgangspunkt, så er det en tur, der foregår på asfalt i Nepal. Her kan I se de lokale busser. Dem kommer I til at se masser af, og når man kommer ned i lavlandet, så er det ikke kun busser, men også oksekærrer, som man bruger til at transportere sig fra by til by. Her er vi ved den der lille by i grænselandet, der hedder Janakpur. Minder en del om nabolandet Indien, med hellige køer i gaderne. Meget farverigt folkeliv. Og her kan I se nogle stemningsbilleder, nogle af de lokale mennesker, som jeg har kunne komme tæt på og fotografere. Her er vi ved et tempel, hvor der er en ceremoni, og vi går en tur rundt i byen. Tager også en tur op i sådan nogle trehjulede tuk-tukker og ser noget af den her by. Og så om aftenen går vi ned i det her meget smukke tempel, som er bygget af dronningen af Kathmandu i starten af 1900-tallet. Og så overværer vi en aftenceremoni, hvor at præsten han ligesom velsigner deltagerne. Og det er et udflugtssted for honeymooners, både fra Indien og Nepal, som I kan se her på billedet. Unge mennesker i deres stiveste pus, som kommer til det der tempel, fordi at den gudinde, der bor der, Sita, hun er simpelthen kærlighedens gudinde. Så det er jo klart, at man skal dertil, hvis man er en honeymooner. Så går turen gennem lavlandet, kører vestpå til den der jungle, som er cirka 1000 kvadratkilometer stor, som hedder Chitwan. Vi tager ud i jeep og i udhulede træstammer, kommer rigtig tæt på dyrelivet. Jeg skal lige sige, at alle billederne her i det her slideshow, det er nogle, jeg selv har taget. Her er der nogle krokodiller, der ligger på en brink, og så er der de asiatiske næsehorn. Der lever jo både løver og næsehorn og elefanter i Asien, ligesom i Afrika. Så de har jo også The Big Five dernede. Asiatiske løver, de lever dog ikke i Nepal, men nede i det sydvestlige Indien, i det område, der hedder Gujarat. Men her der har man altså det enhornede asiatiske næsehorn, som har sådan noget panser her på. Dem kan vi komme ganske tæt på, og der er gennem de sidste 10 år er bestanden virkelig vokset i Nepal, både af tiger og næsehorn, så de gør rigtig, rigtig meget for at bevare dyrelivet, det vilde dyreliv i Nepal. Det foregår i sådan nogle åbne jeeps her, og så har vi altså en hel dag med safari og udflugter i lavlandet der i Chitwan, og så foregår turen på motorcykel op gennem bakkerne igen og bjergene, op til den der sø, der hedder Bæknesøen, der ligger cirka 1200 højdemeter, hvor vi har en overnatning, og så videre østpå, altså nogle snoede veje her, til en fæstningsby, som I kan se på billedet, som hedder Nuwakot, som er en af de gamle kongeriger der i Nepal. Her kan I se lidt om landskabet, der er grønt og frodigt, og her dyrkes der ris, bliver oversvømmet markerne med vand, og så planter man ris ud, og det foregår stort set alt sammen med håndkraft. Her på en af vores sidste ture i Nepal, højt humør, glade folk, der er gennem højlandet her. Og som sagt, så kommer vi så tilbage til hovedstaden Kathmandu, som på mange måder virkelig er en fed by. Levende museum med alle mulige tempelpladser og bazarer og små snoede gader og et utroligt pulserende folkeliv. Nepal er et meget fredeligt sted. Man skal ikke være bange for at blive røvet, overfaldet, lommetyvet og kidnappet osv. Det foregår ikke i Nepal. Vi besøger blandt andet det berømte Pashupatinath tempelkompleks, hvor I kan se de her hellige mænd, såkaldte saduer. Og inde i det her tempel med bronzetaget her, der bor så guden Shiva, som er inden for hinduismen en meget, meget kraftfuld gud. Her står der en hengiven og kigger på templet. Og her bærer de hellig ild, præsterne, frem og tilbage mellem tempelpladserne. Og en ung nepalesisk mand, der er deltager i noget bryllupsceremoni her, blevet velsignet med røde pletter i panden. Vi besøger også nogle buddhistiske områder i Nepal, blandt andet den her store buddhistiske helligdom, der hedder Bodhanath Stupaen. Her igen nogle billeder fra templerne i Nepal. Og undervejs så bor vi på nogle ganske hyggelige og enkle, simple, men rene og pæne og nydelige hoteller. Her er et billede fra en af hotellerne, og her
kan I se, nogle af hotellerne, de har også swimmingpool, så tag endelig jeres badetøj med. Det er selvfølgelig lidt køligt, men, hvis der er nogen, der er friske, kan man jo hoppe i swimmingpoolen. Her på hotellet i Bæknersøen har vi udsigt ud over den her smukke sø, hvor man kan sidde og spise morgenmad. Og det her det er vores Jungle Lodge nede i Chitwan, hvor vi også bor ganske, ganske sådan hyggeligt og komfortabelt. Turen foregår på de her Royal Enfield motorcykler, som gør det rigtig godt på de nepalesiske landeveje. De blev jo lavet nede i Indien, som I sikkert ved. Men der er også mulighed for at køre på sådan en Honda CRF her, hvis man godt vil have lidt mere gas og lidt mere smidighed. Så er det også en mulighed. Så I kan altså se, turen her foregår med, at vi rejser den 25. 2025, 2. december. Og så næste morgen, efter en mellemlanding i Doha, Katar, så lander vi så i Nepal. Og så går turen altså ud gennem bjergene, og når vi er friske og veludhvilede og så videre, først op til udsigtspost ved Everest, og så ned til The Foothills, bakkerne, videre ned til lavlandet, og så mod junglen, og tilbage til bjergene ved den smukke bjergsø Bæknestal, og derfra så til Nuakchot, og så til Kathmandu, og så rejser vi hjem igen og lander i Danmark den 15. december. Priserne her kan I se, hvad de forskellige motorcykler koster, hvad det koster at være bagsædepassager, som også kan sidde i den der følgebil. Og som I kan se, så er stort set det meste jo også inkluderet i den her pakkerejse, som I kan købe af MC Asian. Der er international fly fra Danmark til Nepal tur-retur. Der er overnatninger på gode hoteller, leje af motorcykel, benzin, olie og reservedele. Og vi har også en følgebil med, som bærer alt vores bagage, og der er reservedele, værktøj og førstehjælpskasse og så videre med. Der er en mekaniker og en engelsktalende lokal nepalesisk guide. Så er der selvfølgelig også den danske rejseleder, Mads Mathiasen, som jeg allerede har nævnt tidligere. Og de fleste måltider er også inkluderet. Der er lige et par